Cross. Let's go down. The smoke's down on the front door. Come on, let's go. Oh yeah, we'll over safe for them. Cheers. Jeg var åndssvagt her. Jeg er tvunget til at vinde. Jeg er tvunget til at vinde nu. Nå. Der er ikke nogen safe zone endnu. Det er nok fordi de vil have, at du skulle skynde dig og nakke dem. Are you dead? Right back. Det kan jeg ikke, kan jeg ikke selv blot back. Det var sygt, det du lavede der, mate. Enig. Ja, der går under han.
der hvor du sidder, og kigge gennem sådan en skreven trappen der, hvis jeg står. Jeg har fucket der bare. Jeg håber bare, jeg kan ordne på jorden, og kan jeg håber, han dør for mig. Så jeg tror, jeg dør for ham, kan. Prøv at kigge på, line, om de har noget mad. Det kan man ikke tage fra dem mere. Ja. Vandt du? Ja. Han døde. Er du sikker på, at det var ham? Ja. Kasper!